Der er mange ting, man skal tage stilling til i livet. Har vi råd til en splinter ny bil? Eller kan den gamle spand klare et par år mere? Der skal jo også mad på bordet. Og kan pengene nu slå til? Har vi mon råd til at give den en tand ekstra? Lad Nordfyns Bank rådgive dig i, hvordan du kan få pengene til at nå hele vejen rundt. Og måske oven i købet få råd til at blive godt kørende. Nordfyns Bank.dk